Velkommen til Sportsmagasinet. Jeg har i denne her udsendelse besøg af en racerkører fra Ringe. Det er Niels Ulrik Nybo, som også er godsejer af Tøjstrup Gods. Velkommen til, Niels. Tak for invitationen. Ja. Og du har jo garanteret fået stillet spørgsmål mange gange. Det med at være racerkører og godsejer, det kan ikke lige få til at hænge sammen. Hvordan ser du det? Nej, men det harmonerer egentlig ganske udmærket. Racersport er selvfølgelig en tidskrævende sport, men, og det er mit job også. Men det, der er fantastisk ved den kombination, det er jo, at man i ny og næ kan stemple lidt ud for en travl hverdag og tænke på noget fuldstændig andet. Ja. Og det er det, der er det fantastiske ved det her. Nu er det jo en sportsudsendelse, men jeg synes, vi lige skal bruge et minut på Tøjstrup Gods. Hvad er det for en bolig, du har? Det må have en gammel, god historie. Jamen, det har det også. Tøjstrup er jo et ældre sted, eller en af vores ældre steder på Fyn, kan spores tilbage til 1372. Der har været en del ejere på Tøjstrup op gennem tiderne. En 21 ejere, indtil min oldefar han købte stedet tilbage i 1922. Min far han overtog stedet fra sine forældre i 69, og jeg overtog fra min mor og far tilbage i 2003. Og derfra er det egentlig gået slag og slag. Jeg er bondefødt, kvejet opdraget, så jeg dyrkede jo jorden på Tøjstrup de første par år, men fandt også ud af, at jeg gerne ville have et ben mere at stå på, rent indtjeningsmæssigt. Så derfor gik jeg i gang med at bygge alle vores avlsbygninger om til et moderne kursuskonferencested. Ja, det var en stor renovering der omkring 2006. Ja, korrekt. Men det har vist sig at være en fantastisk ting at gøre. Vi driver et konferencested i dag med 1-3 virksomheder hver evig eneste dag fra mandag til fredag og et privat selskab i weekenderne. Og derudover har vi så valgt at bortforpakke vores jorder, så de driver egentlig sig selv, kan man sige. Så jeg kan koncentrere mig 100% om konferencedelen. Ja. Ja. Du har godsejeren, der talte, og nu skal vi tale om med racerkøren. Mm. Hvad var det for en dreng, der levede der din barndom omkring Ringe og det der med omkring godset? Jamen, jeg boede på mine bedsteforældre boede på Tøjstrup. Mine forældre købte en naboejendom, så det har egentlig været der, hvor jeg er født og opvokset. Jeg gik på den lokale kommuneskole, Guldhøjskolen, og nød jo godt af det, men jeg var også utrolig sportstosset, om jeg så må sige. Jeg spillede fodbold og håndbold og spillede tennis dengang, så jeg kunne simpelthen ikke få nok af sport. Men du slog vel hovedsageligt dine folder inden for håndbold, og blev faktisk en rigtig god håndboldspiller? Ja, det gjorde jeg på et tidspunkt. Der blev jeg ligesom tvunget til at vælge, fordi jeg havde ikke tid til alle. Det var alle noget tidskrævende noget, så jeg valgte egentlig håndbolden til. Og det har jeg spillet i 40 år efterhånden, og da kroppen ikke kunne mere, havde jeg nær sagt, og var godt slidt, jamen så skulle jeg også vælge en sport, som passede ind i den alder, jeg nu engang har. Ja. Ja. Men din håndboldkarriere skal vi lige snakke kort om. Du startede vel sådan på divisionsplanen i Brabrand i Aarhus, mens du studerede? Ja, det var egentlig, da jeg læste i Aarhus, der havde jeg mulighed for at tjene en skilling ved at spille på Brabrands anden divisionshold. Så, og det gjorde jeg i 3 år, hvorefter jeg egentlig tog hjem til Fyn og spillede lidt i Hero 67 i Ryslinge, hvorefter jeg kom til Tommerup og var assisterende spillende træner i 2 år og var med til at spille dem fra anden division op i første division. Hvad var du for en spiller? Jeg var playmaker, en lille bullerbasse med godt gang i, det var en fantastisk tid. Ja. Ja, det var det i hvert fald. Og så slutter din håndboldkarriere, ikke i Tommerup, men du vender tilbage til Hegerø 67 i Ryslingeområdet, ikke? Jo. Ja, det var egentlig der, jeg havde slået min barndomsfolder, så jeg synes også, at jeg ligesom ville slutte af der. Så, ja. Så det var sjovt,
at spille med nogle af de gamle drenge, som jeg havde spillet med i mange, mange år i mine ungdomsår. Så der spillede vi på et lidt lavere plan, men Fynsager, det var sjovt og fint. Ja. Men der er jo et stykke vej fra håndbold, og så du finder ud af, at du vil være racerkører. Hvad sker der? Jamen, der sker egentlig det, at jeg ligesom finder ud af, hvad har du egentlig altid haft lyst til, men aldrig fået gjort. Og jeg har altid haft fart i blodet, så jeg vælger at tage en racerlicens ned på Padborg Park. Hvordan gør man det? Jamen, det gør man egentlig hen over en weekend, hvor man møder op hos Søgaard og skal lære DASUS Reglement, Dansk Automobilsports Union. Så lærer man flag, og samtidig skal man også bevise, at man kan køre en racerbil, selvfølgelig. Ja. Og når det er der slået flueben ved det, jamen så får du egentlig en racerlicens, og så kan du vælge at køre race på de danske baner. Ja. Gik du så ud og konkurrere sådan ret hurtigt efter, at du havde fået licens? Jamen det gjorde jeg, og sådan er jeg, at når jeg ligesom har sagt af, jamen så vil jeg også gerne videre i processen. Så jeg startede egentlig hos et racerteam hos min gode kammerat, Kent Bernstorff, som havde et racerteam på daværende tidspunkt, som hed AD Racing. Og der startede jeg. I Odense? Ja, teamet var fra Odense, og der kørte jeg med nogen, jeg kendte de første 3-4 år. Ja. Ja. Og det var så et langdistance løb. Ja, det er det, vi herhjemme kalder DEC, Danish Endurance Championship, hvor vi kører med Danmarks mesterskab. Så det er ligesom Danmarks svar på langdistance løb. Det er godt nok kun 4 timer, men på daværende tidspunkt var det det, vi havde herhjemme. Og du fik også en god placering med det team på et tidspunkt. Ja, vi endte der på pallen, som vi siger, med en tredjeplads det første år. Ja. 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 Og i 2014, der gik du til Team Agro. Hvorfor går man fra et til et andet team? Jamen, det er sådan lidt, hvad biler der er i teamsene, og der vil man gerne et step up på det her tidspunkt. Jeg kom fra en Renault racerbil, og ville gerne prøve en anden type racerbil, så der skiftede jeg til Team Agro Racing ved Hans Clausen. Og der kørte jeg så i 4 år også. Ja. Og det er vel også der, hvor du prøver ligesom også at komme ud og køre på de udenlandske baner? Ja, lige præcis. Vi har kørt både 6 og 12 og 24 timers løb i udlandet under et hollandsk udviklingssamarbejde, der hedder Creventic. Creventic, de arrangerer 7 eller 8 løb, både i Mellemøsten og Europa og i USA. Mm-hmm. Og der har vi så valgt primært at køre nogle af de europæiske løb, men også mellemøstlige Dubai har vi kørt 3 gange. Ja. 24 timers løb. Ja. Og nu kører du ved Sally Race. Ja, Sally Racing. Hvad er det for et team? Jamen det er et rigtig godt professionelt team, som har hjemsted i Aarhus, og som egentlig huser mange biler i deres telt. Jeg prøvede de første år at køre i nogle af deres TCR-biler, men valgte også i 2022 at ligesom sige, jamen hvis jeg skulle have min egen bil på et tidspunkt, jamen så skulle det være nu. Ja. Så jeg valgte at investere i min egen bil, og valgte at køre en DEC-løbssæson sidste år. Helt alene. Ikke var afhængig af andre kører, men kørte alene. Ikke, jeg ikke har haft meget fornøjelse med at køre med andre kører, men jeg tænkte også, nu vil jeg gerne prøve selv. Ja. Ja. Når man kører løb i Danmark, langdistanceløb, hvor foregår det? Er det ikke Padborg blandt andet? Ja, vi har 3 baner herhjemme. Vi har Padborg Park, og så har vi Ring Djursland op på Djursland, og så har vi Jyllandsringen, der ligger ved Silkeborg. Ja. Ja. Men i 2019, der prøvede du også noget andet, Super GT-klassen, og det er noget helt andet. Det er, hvor du har kørt med forhjulstrukket bil, og så lige pludselig er det vel helt anderledes. Ja, det var en anderledes oplevelse. Det var egentlig, jeg fik muligheden hos Aarhusen
Motorsport, som tilbød mig et sted en løbsweekend, så der var man gæstekører en løbsweekend. Der kommer man ud i en baglæstrukken bil, som reagerer fuldstændig anderledes, så der var jeg sådan rookie der en weekend, hvor jeg kan huske, det stod nede i tårer hele weekenden. Mm. Så det var en speciel oplevelse. Desværre fik jeg en mekanisk defekt og kunne ikke gennemføre løbet, men en sjov oplevelse. Men det er lang distance, du bedst kan lide? Jeg synes i hvert fald, det er det, der er sjovest, og det, der er den største fysiske, mentale udfoldelse. Så det er egentlig det, der har tiltalt mig. Ja. Men jeg har også lyst til at dygtiggøre mig på nogle af de andre parametre, og det er også egentlig derfor, at jeg vælger i år at stille op i en anden klasse. Ja, det kan vi lige vende tilbage til. Ja. Er der stor forskel på så at køre på de danske baner og så komme til udlandet? Ja, det er der i allerhøjeste grad. Altså de danske baner kender vi jo som vores egne bukselomme. Dem har vi kørt så meget på, og de er lige knap så lange som de udlandske baner. De udlandske baner ligger på 4,8-5,2 km lange, hvor dem vi har herhjemme, de er typisk godt 2 km. Ja. Så når vi kører på de udenlandske baner, så har vi også mulighed for at give fuld gas på pedalen og ligesom udfordre bilen lidt mere. Ja. Med Sally Racing, der har du blandt andet kørt et 24 timers løb i Barcelona. Hvordan var det? Jamen, det er en stor oplevelse, og især nu nævner du lige Barcelona, men Barcelona er en rigtig, rigtig sjov bane. En teknisk svær bane, som jeg elsker. Og så er det bare Barcelona, som jo er en fantastisk by på mange måder. Men en ting er byen, en anden ting er, at de også har en fantastisk racerbane, som de også vælger at køre Formel 1 løbende på. Og det gik også godt. Det blev en tredjeplads i teamet. Det blev en tredjeplads i Barcelona, lige præcis. Ja. Det gjorde det. Og du har også kørt i Ungarn? Ja, jeg har også kørt på Hungaroring. Også en fantastisk bane. Også en Formel 1-bane. Den er sjov. Jeg har kun kørt den en gang, men et 12-timers løb derovre, som også viser at være en rigtig god oplevelse. Og en tredjeplads. Ja, også en tredjeplads. Og Dubai har du også haft gode resultater? Ja, det har jeg. Der har vi fået en anden plads med hjem derfra. Og så har jeg i januar måned kom jeg hjem fra et 6-timers løb i Abu Dhabi. Og jeg var så heldig, at et belgisk motorsportsteam, AC Motorsport, som ringede mig op og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at komme ned og køre deres bil dernede. Mm-hmm. Ja. Hvordan forbereder du dig så til sådan nogle løb? For det er jo ikke lige meget, om det er Ring Djursland, eller det er Barcelona, eller det er Ungarn, eller Dubai. Nej, bestemt ikke. Hver bane har jo sin specielle sving og sit specielle banelayout, så det er super vigtigt, og en ting er det fysiske, som selvfølgelig skal være på plads, det mentale også, men du skal også lære banen at kende, inden du tager afsted, fordi du har ikke en kinemands chance for at lære den på den løbsweekend, så det kræver nogle timer i en løbsimulator herhjemme, og en rigtig meget, meget foran skærmen, hvor man kan se on board fra tidligere løb. Så der lærer man lidt banelayout, så vi kun skal ned og optimere på banen. Så det vil sige, i simulatoren, der har man hele banen? Der har man hele banen fuldstændig, også med de samme træer, der står på banen, og de samme barriere og alt er, som når vi kommer derned. Ja. Så det kun handler om at optimere bremselængder og opsætning på bilen. Du er vel også udsat for, at du kan komme til en fremmed bil? Eller du kender bilen på forhånd? Nej, altså vi kender jo sådan klassen, og vi har prøvet nogle forskellige biler herhjemme. Men lige præcis i januar, hvor jeg var i Abu Dhabi, jamen, der kommer jeg ned til den nye generation af Audi TCR-biler. Og den skal man selvfølgelig lære at kende. Den reagerer lidt anderledes i forhold til de lidt ældre modeller. Men det viste sig at være en rigtig god bil, hvor jeg også havde mulighed for at køre den fra en tredje placering til en første placering, men havde desværre en
en medchauffør, som kørte af på fjerde omgang af hans stint, så vi måtte ind og skifte en trækaksel og et hjulophæng, og så måtte vi ud igen og kæmpe os tilbage til en tredjeplads. Så sådan er det. Ja. Jo. Men det er vel hovedsageligt 6 timers løb, 12 timers løb, 24 timers løb. Ja. Der er vel også store forskelle? Der er rigtig store forskelle. Altså typisk på 6 timers løbene, der er vi 2 chauffører, og på 12 timers løbene er vi 3 chauffører og 4-5 chauffører på et 24 timers løb. Men det allerafgørende er selvfølgelig, hvor lang tid du bruger i bilen, og der kan du komme op på en 8 timers kørsel i et 24 timers løb, og det kræver, at man er forberedt både fysisk og mentalt. Jeg tror ikke, jeg har oplevet en håndboldkamp i de 40 år, hvor jeg har været så træt, som når jeg kommer ud af en bil efter 24 timer. Men hvordan foregår sådan et løb, hvis vi lægger for med 24 timers løb? Hvor meget kører I 4 kører ad gangen? Jamen, hvordan foregår sådan en weekend? Jamen, den foregår typisk, at vi kommer ned torsdag aften, tester bilen, sidder knapperne der, hvor de skal sidde, og passer sædet lige præcis til dig. Selelængden, afstanden til pedalerne og alle sådan nogle ting, det bruger vi hele torsdagen på. Fredag går vi ud og tester bilen, kører nogle frie træninger, og så kører vi en kvalifikation, typisk lørdag formiddag, og så starter løbet lørdag eftermiddag, typisk kl. 15, og så kører vi til søndag kl. 15. Så, ja. Men hvad laver man så i pauserne, når man ikke sidder bag rattet? Jamen, der prøver man på at optimere sig selv fysisk. Når man kommer ud af bilen, er man selvfølgelig smadret, så der skal du fylde lidt på. Der er alt det, du har brugt din tid på, og spise nogle vitaminer, og bruge noget salte og noget sukker, og nogle bananer og noget æblejuice, som er super god til at give dig noget ind i bilen. Så bliver du også nødt til at optimere imellem stentene. Fordi der kan det godt være, at du kun har 2 timer, til du skal i bilen næste gang, hvis du har valgt at være den, der skal køre igennem natten. Ikke? Så du skal hele tiden være på og være bevidst om, hvad du fylder på din egen motor. Så det vil sige, at der er ikke noget søvn i løbet af de 24 timer? Nej, det er der typisk ikke. Man kan hvile sig lidt, men man har ikke mulighed for at sove i den støj, som det frembringer på sådan en bane, når 80 biler de kører rundt med speederen i bunden. Ja. Sådan en 24-timers løb, det er jo både i dagtimer og når det er mørkt. Mm. Er der forskel på at køre, om det er lyst eller det er mørkt? Ja, det vil jeg sige. Altså, når det er lyst, så kan du orientere dig lidt bedre, men når det er mørkt, så har du også en fordel, fordi så falder temperaturerne typisk også. Og det gør, at din turbo og din motor, den kan yde en lille smule mere, så der kan du godt få 10-15 heste mere i din bil gennem natten. Og der har du ligesom lært banen at køre, så jeg kan faktisk køre hurtigere tider om natten, end jeg kan om dagen. Men kræver det ikke mere at køre om natten? Jo, det kræver en koncentration hele tiden, men jeg synes egentlig ikke, det kræver mere at køre om natten, end det gør om dagen. Nogen kan ikke lide at køre om natten, men jeg elsker egentlig at køre igennem natten. Hvad er egentlig krav til bilerne? Jamen, det er jo fabriksbyggede biler, så der er jo en teknisk kontrol, som sørger for, at du vejer det, du skal veje, og sørger for, at bilerne ikke er sat op med alt muligt. Motorerne er plomberet, så du må ikke rode i motorerne. Og gearkassen er, som den skal være, enten en automatgearkasse eller en sekventiel gearkasse. Og så stiller man op i 4 forskellige klasser i selve løbet, og der konkurrerer vi så om at komme først over stregen. Og hvad er det for bilmærker, der hovedsageligt kører? Jamen, det er altså i de store klasser, det er typisk Lamborghini, Porsche og Ferrari og Audi, som huserer der. Og GT4-biler, det er typisk BMW og også Porsche, Mercedes, GT4 også. Og så har vi TCR-serien, som er vores, og der er alle bilfabrikater faktisk med. Både Peugeot og Audi og Seat og Opel og mange andre, de laver den her standardvogn, som kan konkurrere internationalt. Og hvad bilmærke er det, du sidder i? I januar kørte jeg Audi. Det var en Audi TCR, som er bygget fra deres motorsportsfabrik. Ja. Ja. Altså, når man er så ude på banen, altså, hvad er tophastigheden?
Jamen, tophastigheden har meget at gøre med banens layout selvfølgelig, og hvor stærkt du kan køre, inden du skal bremse ned til næste sving, men typisk herhjemme, der ligger den på 200 km i timen, vi har skyde på, og når vi kører udlands, så ligger den på 230-240 km i timen. Mm-hmm. Ja. Er det meget tidskrævende at dyrke den her sport? Nej, jeg synes egentlig, den er jo selvfølgelig fastsat herhjemme til, at 6-7 løbsweekender hen over sæsonen, og det er sådan nogenlunde, hvad jeg kan pille ud af min arbejdskalender. Så på den måde harmonerer det faktisk rigtig godt. Derudover er der et par træninger, og der må man jo tage et par fridage ind imellem og gå ned og optimere bilen og prøve dens opsætning i forhold til de baner, du nu skal køre på i den pågældende sæson. Prøve dæk. Nogle gange skifter vi jo dækfabrikat, så der er også en del, der skal optimeres. Dæk har rigtig meget at sige i racersport. Så. Hvordan træner du så op til en konkurrence, til en weekend? Jamen, til en weekend, der sørger jeg for at spise rigtigt op til den pågældende weekend. Jeg sørger for at dyrke den motion, som jeg er vant til at dyrke, så jeg har ikke lyst til at hverken overtræne eller undertræne, men spiller lidt paddel sammen med mine gode venner, og ellers går lidt i motionscenter, og sørger for, at min nakke er helt okay, og alle de her ting, det er vigtigt, når man sidder med en styrthjelm på i så mange timer. Og det er vel også en fordel at være i god fysisk form? Man skal i hvert fald have en god grundform. Jeg kan ikke påstå, at jeg er super, som da jeg spillede håndbold, da jeg var 22 år, men jeg har en god grundform, ja. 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 Men du er ikke alene om at skal finde de gode resultater og forberede dig. Altså, hvad er der i et team omkring dig som racerkører? Jamen, der har jeg heldigvis et rigtig godt, dygtigt racerteam, som ved, hvad de gør, og som er vant til de her biler, som jeg nu engang kører i. Så vi er cirka 4-6 biler i sådan et telt hen over weekend, hvor to mekanikere er dedikeret min bil, sammen med en radiomand, som taler til mig under løbet og sørger for, at jeg hele tiden er optimeret på, hvilke tider jeg kører, og i forhold til, hvad jeg ligger i forhold til mine konkurrenter. Så har vi selvfølgelig et dygtigt cateringhold, som sørger for, at vi spiser det rigtige og hygger om os. Ja. Så du er ikke alene om at, jeg så må sige, styre bilen? Jeg er alene om at styre bilen, ja, men jeg er ikke alene om at sørge for, at den kommer først over stregen. Det er der et dygtigt team bag ved mig, der sørger for os. Hvor har du så dine styrker? Altså... Jamen jeg har mine styrker på langdistanceløbene, vil jeg sige. Altså udholdenhed er min styrke. Det er vigtigt, når du kører de der langdistanceløb, hvor du sidder 2 timer i bilen, så er det vigtigt, at du har samme omgangstid omgang 3, som du har på omgang 60. Det er det, langdistance egentlig handler om. Og så sørg for at få bilen hjem, og sørg for at få din dæk hjem. Det er det altafgørende, og kan spare dæk, fordi de skal holde i 2 timer. Og hvordan bliver man god til det? Jamen, det gør man ved at sidde bag et rat, simpelthen. Man bliver ikke god af at sidde derhjemme. Men jo mere man sidder bag et rat, og jo mere man kører en racerbil, jo dygtigere, jo bedre bliver du. Også til at læse de signaler, din bil giver dig igennem et løb. Så det er på den måde. Ja. Udover udholdenhed og de andre ting, hvor du har din styrke, så er der vel også omvendt noget, hvor du kan sige, det kunne jeg godt være lidt mere skarp til. Det er jo det, der er det rigtig fantastiske ved racersport. Det er jo, at du bliver aldrig helt verdensmester til nogen ting. Du vil altid kunne optimere. Det er det, der er så fantastisk, og det jeg nyder ved den her sport, det er, at man altid kan rykke en lille millimeter der for at optimere det næste sving. Det er det, som jeg nyder allermest ved den her sport. Det er simpelthen at se udviklingen. Ja. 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 Og hvad er det, du ligesom også gerne vil være lidt bedre til? Hvor du har lidt mangler måske, eller hvad? Ja, jo, man har altid mangler, synes man selv. Jeg kunne rigtig godt
vil gerne være dygtigere til sprintløbene. Sprintløb har jeg ikke gjort så meget i. Jeg har altid kørt langdistanceløb gennem de sidste 12 år her. Så i år, der vil jeg gøre lidt ud af sprintdelen og stille op i en ny klasse herhjemme. Jamen, skal man også på de lange løb, 24 timer eller 12 timers løb, skal man da bruge de der sprintegenskaber? Det skal man i hvert fald i kvalifikationen. Der får du et hug på at lave en god tid, og det bestemmer jo lidt, hvor langt du skal starte frem i rækkerne. Det er ikke helt så afgørende, men du ved, der er altid nogle ting, som man gerne vil dygtiggøre sig på. Og det er blandt andet en af dem. Ja. Har du aldrig været bange for, at det går stærkt, og der er også nogle situationer, hvor I kører tæt på hinanden? Mm. Nej, det synes jeg ikke. Og på det tidspunkt, at man bliver bange for den del, så skal man også stige ud af bilen og ligesom sige, at det var nok for den her gang. Jeg har aldrig haft nogen situation, hvor jeg har følt, at det har været... Det har været ud over grænsen, havde jeg nær sagt. Vi kører på grænsen hele tiden, og det er jo det, der fascinerer mig ved racersporten. Men jeg synes aldrig, jeg har haft situationer, hvor jeg har skulle se døden i øjnene eller noget andet. Vi er heldigvis rigtig godt spændt fast, og vi sidder jo godt i bilen. Men der kan ske mange ting. Det kan der, og det skal man også have respekt for. Men man skal ikke være bange. I løbet af et 24 timers løb, der kan der godt være 10 eller 12 biler, der får et alvorligt crash, og to eller tre biler brænder, eller et eller andet. Men vi har vores sikkerhedsforanstaltninger, og bilerne bliver mere og mere sikre. Så. Hvad er de største oplevelser, du har hittil haft med racerløb? Det er sjovt at spørge, fordi jeg synes jo, det er en fantastisk oplevelse hver gang, og kan tjekke ud derhjemmefra og køre mod en racerbane, hvor end det er Ring Djursland, Padborg Park, eller det er Barcelona eller Ungarn. Jeg har så stor tilfredshed ved at køre racerløb, så jeg er bare glad for at sidde bag et rat. Ja. Ja. Vi skal prøve at snakke lidt om de kommende opgaver. Ja. Der ligger noget her fra maj måned og så frem til september. Ja, jeg har valgt i år at stille op i TCR Danmark, som er nok den øverste klasse herhjemme i racersport, sammen med Super GT naturligvis. Men TCR Danmark passer egentlig rigtig godt til mig. Det er en foretrukken bil, og det er alle sammen samme biler. Så det bliver en stor udfordring. Og en spændende udfordring, men det er sprint, og det er det, jeg gerne vil dygtiggøre mig til. Og der har været en masse forberedelser. Bilen skal skilles, og den skal samles og så videre. Lige mens vi sidder og taler her, jamen, så er bilen splittet i atomer, og den skal samles igen nu her. Så skal vi være klar til nogle test her i marts måned, hvor vi går ned og tester den, både på setup og på nye dæk. Jeg skal køre på nye dæk i forhold til, hvad jeg er vant til. Så der ligger nogle timer og venter der. Og det er din egen bil? Og det er min egen bil, som jeg valgte at købe sidste år. Jeg vandt Danmarksmesterskabet sidste år i min egen bil i DEC-regi. Nu kan vi lige så godt gå efter Danmarksmesterskabet i det, der hedder trophy-klassen. Og hvad er det? Ja, trophy-klassen, det er en klasse i klassen, hvor man ikke kommer med sidste nye bil, men man måske kommer med en bil, der er 3-4 år gammel. Og så kan jeg jo ikke lyve for min fremskredende alder, så når man er på den anden side af 45, som jeg er, så godt og vel, jamen, så har man mulighed for at stille op i en trophy-klasse, hvor man også kæmper om et Danmarksmesterskab. Så der er vi cirka 8-10 kører, der kører om det. Og det er forskellige afdelinger, som starter i maj måned og slutter i september? Ja, vi åbner på Jyllandsringen og bevæger os på de tre baner herhjemme. To på hver, plus Falkenberg i Sverige i juli. Og så slutter vi af på Jyllandsringen i, jeg tror, den hedder 1. oktober. Ja. Her til sidst, er det en god kamp i at være racerkører og godsejer? Det er en fantastisk kombi.
Det er det, og det passer godt ind i mit kram. Det er ikke en helårsbeskæftigelse, men en beskæftigelse, som jeg kan tage ud af de 6-7 weekender hen over året, så det passer rigtig godt. Så du er også klar til at være racerkører de kommende år? Jeg glæder mig rigtig meget til det. Det er jo heldigvis ikke en, der har sine fysiske begrænsninger på den måde, så jeg håber, jeg har mange gode racerår i mig endnu, og det vil jeg så frem til. Niels, tak fordi du kiggede forbi studiet, og held og lykke med de kommende opgaver. Tak skal du have.